Hvad så? Skal vi fremad? Yes. Ude på marken. Ja, jeg tror, vi skal lidt fremad. Jeg tror godt, vi kan komme... Vi skal bare lige... holde øjnene åbne. Hvad så, drenge? I står rimelig mange her. Vi står rigtig mange her. Du rykker, Allan? Ja, men Hvor langt er vores friendlies inde? Er det vi er oppe i blå der i hvert fald. Er vi oppe i blå der? Nikolaj, jeg kommer op på den højre side. Hvad? Jeg kommer op på den højre side. Vel? Ja. Jon er over første valg. Okay. Vi skal frem og stille. Han er nede, han er nede, han er nede. Det er Bønne! Der er en mere. Han er nede, ja. Godt så. Skal vi over første valg? Ja, storm lortet. Kom så. Vi er så mange. Hvorfor sker der ikke noget der? Kom så. Nikolaj, jeg er bag dig. Ja. Jeg holder mig bare lidt i baggrunden. Ja, modtaget. Find blev andet. Oppe inde til højre. Hvad? Inde til højre rykker de op. Der er de 3 mand, der har rykket på mig. Jamen, han er nede, ham der. Han er ved at blive medicet. Der er 3 mand deroppe. Han er lige ved medicet. Han er skudt før. Han er levende nu. Skal vi ikke frem nu? Rykker op. Jeg Op holder på ikke højre. Men han står helt over til højre side ved tegnene. Kommer derop. Nej, dernede fra. Heroppe af. Hvad laver? Hvor bliver folk ramt henne? Jeg ved det ikke. Jeg skifter altså skråt. Jeg går over nu. Er du klar? Ja. Jeg er bagved dig. Der står en her. Kan vi komme over? Her. Allan. Ja. Hvad ser vi her? Er det friendly? Morten! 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 Medic hernede, Morten! Hvorfor? Lige meget hvad, den her virker bare, mand. Good old. Morten! Medic til min position! Jeg dækker dig. Hold dig nede, hold dig nede. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Venstre side. Højre Bag, side. tilbage. Er der flere, der er døde her? Skulle jeg ned igen, eller hvad nu? Ret over på din anden side. Skulle jeg ned og spawne? Ja, du skal bare ned og spawne med. Nej, du lever nu, du lever nu. Du lever med det samme, du lever med det samme. Okay, til højre. Jamen, det er til, han sidder nede og op langs transformeren. Hvorhen siger du? Op langs transformeren. Ah, for helvede. Morten! Der er ingen af jer, der går frem, mand. Ja, det er klart. Du bliver skudt i tid. Det er sgu fordi, I ikke gør noget. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sådan, Morten. Ja, de sidder dernede. Stikker hovedet op lige om lidt. Hvorhen? Lige bag træerne, der er sådan en vold. Når man går lige en meter længere frem, så kan man faktisk se ned bag dem. Morten, bare hold dig nede, Morten. Jeg holder mig nede. Der så du, han gik op. Ja, han er død, han er død. Har han en marker, der sidder dernede også? Ja, Der, det der. Ah, han er også død, han er også død. og så står der en op langs her. Okay, jeg prøver at tage ham derop. Ja, men man skal helt ned. Nå. Oh shit! Jeg går ud fra, at det Fuck, han sidder der. Mac. Jeg kan få ham. Ej, ja, han er ikke ramt der.
Fuck, jeg lader lige. Han er ude, han er ude. Fik du ham? Yes. Jeg skal lige have magasin på plads. Jeg har stadig et problem med ham op til højre. Han må holde mange nede til svin. Morten. Jamen, jeg stak bare lige hovedet lidt frem lige før, så er jeg død. Så bliver jeg... Pas på, der står en op langs transformerstationen, så hvis de beder dig om at komme frem, det skal du ikke gøre. Okay. Han er rimelig aggressiv. Ja. Han lå der! Ej, jeg vil så gerne have ham den fede. Ja. Jeg filmer. Nå, det. Jeg kan ikke lægge den på nettet. Morten, pas du på! Det der! Eller, så dem! Jeg har skudt sniperskud dernede fra. Jeg er stadig med. Morten! Lige nødt til at vise, så pas lige på. Han står lige dernede. Nej. Der. Han er død. Fik jeg ham der? Nej, jeg har ikke fået ham. Det er en anden en. Tror jeg, du skal lade. Oliver! De rykker! Oliver, kom hen venstre! Oliver! Hvorfor står der så mange mænd, far? Oliver! Der. Højre. Han er død. Okay. Der er en mere, men jeg ved ikke. Kan man kigge frem nu her, eller hvad? Her, han er fandme ikke nede. Skider ikke. Der kommer en mand op nedefra, og står en mand til højre. Jeg kan ikke se. Der. Nej, det holder den nede ved transformeren nede, så prøver vi på at presse frem Ja, venstre. prøv frem her nu. Der er mange, der er døde her nu. Hvor er folk døde henne? Jamen, det er fjender. Han er stadig derovre. Hvorhen? Jeg kan ikke se ham. Over ved tegnene bag sådan en palle. Jeg kan ikke skyde ham. Der lå en mand. Nej, pis. Der er en, der lå hen og lever nu. Der, han er nede. Han tæller nu. Han er ved at leve en op. Der. Lige bag træerne. Kan du se dem? Hvor træerne er? Der rejser sig snart 2 mand op. Der. Han er nede. Ja, vi har været ude tør. Jeg har snart kun sighteren. Okay. Jeg har flere magasiner. Kommer skud mod mig. Også mod os. Men det er ikke magasiner, det er batteri. Nå, for sagen. Det er du så for batteri. Det er der, han lå der. Han er død. Han er ramt. Blinker den? Ja. Blinker den? Ja. Eller Det kom igennem til bussen. Han lagde sig ned der. Der er en mere, der løber. Han løber højre. okay. Så ikke han kom ind. Der, han rejser op. Jeg kan ikke komme igennem der. Jeg kan ikke se ham. Der, jeg ser ham. Okay, det kan jeg ikke ramme. Jeg løber lige over og kigger. Ja, forsigtigt! Ja, du tager ham. Skal der en mand med? Altså, de er mange. Nu er der 3 medics på vej. Okay, der. Han er død. Så er der en mand. Det er en medic, det er for sejt. Nej. Det sidder derovre bag. Hvor? Over til højre. Han løb. Pis! Kan jeg tage nogle 4 mæk ud? Jeg mangler til gengæld skud på den her. Nej, jeg lå tilbage. Fuck. Jeg har en mand her også. Eller hvad? Han sker der. Det må jeg sige, det virker ikke. Ja. Der lå også en til højre over mod transformeren. Og der går en tilbage der nu. Er han i joggingtøj? Det var grønt. Der var en i blåt joggingtøj, der løb højre over mod transformeren.
Hvorfor skyder du ikke, mand? Hvad er den galt? Ej, han er der, okay. Ej. Er det vores? Ja, det er vores. Ja, vi skal altså med over. Ja, vi skal fremad. Vi skal fremad. Vi er fremme, de har drenge fremme nu. Vi skal bare have noget... Han er nede. Pis, han er nede, han der gik frem. Hvad med ham, der stod en medic over bagved? Eller han løb over, men jeg synes, han løb på tværs. Jeg stod en medic lige før derovre. Okay. Han tog ikke det helt trafik inden. Okay, hvad er jeres position hernede? Ja, vores position er hernede. Ja, hvor er resten? Resten, vi har mistet en mand, der ligger lige foran her. De 3 mand på der. venstre side. Han løber! Okay, jeg har 2 mand over i dyngen, den hedder The Tile. Der er nemlig totalt sammenklemmende inde i det her, så det kan også ud over. Vi kan ikke komme derfra. Så skal vi ud over her. Så skal vi høre, den var rundt. Ja, og så skal vi ned og lukke det der spawn point. Ja. Det er nødt til. Det vil være Okay, godt. jeg prøver lige at samle nogle gutter. De sidder der. Jeg står for rekylerne fra jer i hovedet. Jeg kan ikke se ham over til højre, der står inde med transformeren. Er det vores eller deres? Vi prøver at lave det sjovt, team. Modtager, sig til, når I rykker, så dækker vi. Vi rykker ud mod venstre, så bare. Kan jeg lokke dig til at komme frem og kigge? Jeg skal nok sikre ham, der står op langs transformeren derinde. Er det vores eller deres? Jeg kan ikke se bånden. Hey, hvor langt er vi? Ved I, hvor langt vi er op her? Hvor langt er vi fremme på højre side? Vi kører hele siden her, hele vejen ned. Okay, så bag transformerstationen, det er dem? Ja. Ved du den? Ja. Jeg fyrer lige en... Jeg tror, han er død. Han der, bag dommer. Dommer, flyt dig! Dommer væk! Der er 2 mænd, der ligger der. Kommer ind mere. Han er med det. Ej, der kommer mange ud nu. Satan, der kommer 3-4 medic ud. Pis. Ned. Kom ud mod venstre! Hvor ligger det? Altså, det er Derovre ved tegnene. Lige nede bag træstammen. Lige dernede. Helt ned for enden. De løber der! Ryk så der! Ja, sådan! Nu rykker de andre rykker nu. Jeg rykker. Shit. De er nede. Prøv at se her. De er nede. Alle 4 mand er nede. Og der er nu 2 eller 3 De vil rykke nu. De går tilbage nu. Prøv at se. Jamen, det er fordi, det er medic. De er mange, der er døde der. Skal vi rykke op til et eller andet? Ryk frem, drenge! Hernede, dernede. Der. Hvad lader? Vi har nogen, der går ud af dernede nu. Hvor mange medics har vi der fremme? Det er vores, der kommer ud dernede. Vi er helt fremme der til. Det er vores der. Ja, kom frem. Så rydder vi lortet. Ryd lortet! Han sidder der. Han er nede. Vi har med bånd dernede. Kom nu, ryd lortet! Er du med, Nikolaj? Hej, vent skiltet! Sådan, godt følget. Jeg kan tage udtale mig med kameraet til. Jeg fik nogle gode styrt, da vi står med frem der.